fokus, ro, koncentration og gode oplevelser i et fællesskab er kernen i skydeidræt. Det er også elementer, som børn med ADHD og lignende vanskeligheder kan have svært ved. Men i fokusprojektet, hvor børnene går til skydning i skoletiden, er det netop, hvad der bliver trænet. Projektet er et samarbejde mellem DGI Skydning, Skole, Skytteforening og kommunen. Her oplever børnene sammen med klassekammeraterne et anderledes idrætstilbud, hvor det gælder om at få ro i kroppen, koncentrere sig og ramme plet. Og barnet kan umiddelbart efter hver eneste skud se, om det lykkedes. Altså om skuddet sidder i midten. I de lokale skytteforeninger bliver børnene mødt af instruktører, som lærer dem om skydning og ikke mindst om sikkerheden i sporten. Sikkerheden er det vigtigste på en skydebane. De klare regler, som ingen går på kompromis med, gør det samtidig til en idræt, der er let at forstå og agere i. Også for børn med ADHD. Instruktøren tager ansvaret for sikkerheden på banen, men har samtidig en tæt kontakt til barnet, som oplever støtte og anerkendelse for sin indsats. Det betyder, at børnene udover at få trænet deres koncentration og ro, også får succesoplevelser ved at gå til skydning. Når skydetræningen er overstået, tager eleverne tilbage til skolen. En god oplevelse rigere.